Hej, mit navn er Hanne. I den her video vil jeg gerne vise jer det nye hæfte Countryside. Det er nummer 3 i en serie, der hedder Landscapes. Quilling Landscapes. Der er nogle små teknikker til de her ringe med landskaber. Jeg vil blandt andet gerne vise jer, hvordan man laver det lille træ. Vi starter med at tage en hel strimmel, folder den på midten, og så skal I bruge super fine pen. Se, man starter faktisk med at sætte den ind her, og så skal man rulle ned til det punkt der, altså cirka 2 cm. Så ruller man. Her er det kun 1 cm. Og til stammen klipper man øh, 110 mm. Så måler vi 1 cm og folder. Så laver man sådan nogle zigzag-folder. Lim imellem hvert lag. Og så har vi skal vi have den her ind der. Ruller lidt ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Sådan. Har vi et lille træ. Og I kan lige se den her. Og den der. Og man kan også lave kort. Resten af opskrifterne kan I finde i hæftet. Rigtig god fornøjelse.